Hej, og velkommen til. Jeg hedder Pia, og jeg er Palscrap. I dag vil jeg gerne lave et lille kort, hvor det er, jeg bruger de her materialer, der er her. Jeg skal have inket, eller brugt ink på min stempel her og her. Og så skal jeg have brugt den her. På her, som er den der, og så det her sammen. Men først skal jeg have noget akvarelpapir. Det havde jeg selvfølgelig ikke fået taget, det er klart. Det kommer her. Og et øjeblik. Sådan der. Og sådan der. Noget akvarelpapir fra Millikarton. Det Millikarton skal vi bruge til at lave selve kortet. Jeg skal lige se, om jeg kan fange os på. Jeg kunne godt fange mig. Sådan der. Så vi starter med lige at forme vores kort. Det her det er ganske almindeligt A5 papir. Sådan der. Det lægger vi så lige til siden her. Så skal vi ikke formere det der. Så skal vi have fat på noget akvarelpapir. Og der skal det være den ro side, vi skal have op af. Sådan der. Og der skal vi have stemplet nogle af vores blomster her. Det skal vi have på. Og vi tager den her. Sådan. Og så putter vi noget af vaserfarven på. Sådan der. Stempler vi bare ned på papiret her. Sådan der. Og vi holder det lidt ned. Sådan der. Se hvor fint det er. Og så lukker vi lige den her sammen. Sådan der. Og så tager vi lige hurtigt af med en vådserviet. Sådan der. Den lægger vi også lige væk. Så skal vi have farvelagt dem her. Jeg starter lige med at klippe noget af alt det her af. Det skal vi slet ikke bruge. Sådan der. Og vi tager vores vandpensel. Og så har jeg købt den her på, hvor var det nu, jeg købte dem? Man kan få dem på AliExpress og alt det der, men jeg købte dem igennem et firma for næsten ingen penge. Og se, så er der sådan en her, hvor man kan blande sine farver. Og det er rigtig dejligt, at man kan det.
Der lægger vi det et der. Og så lægger vi den op her. Sådan der. Jeg vil gerne rigtig gerne have den her våd her. Og få den anden op her. Sådan der. Nu er der godt nok rigtig meget på, men pyt. Så gør vi det, at vi lægger det lige ind her. Så prøver vi at få lidt vand ud af her. Og så gør vi bare sådan her ud over det hele her med vand. Sådan der. Så skulle det gerne være vand over det hele her på blomsten. Så tager vi den her og dutter ned på. Sådan her. Det samme gør vi så også herover. Godt med vand på. Sådan der. Sådan der. Og så lader vi den tørre, og så skal jeg lige her på noget papir her. Presser vi bare ud her. Og så fik vi brugt alt for meget. Det samler vi bare lige op. Super. Det næste vi så gør, det er, at vi skal også de her farvet stilken hernede. Og jeg kan godt lide de to grønne her blandet sammen. Så jeg propper lidt vand i her. Og lidt vand i her. Så er den mørke først. Putter noget her. Sådan der. Tør de lidt af. Den lyse af dem. Putter ned på. Sådan der. Og så får den sådan en fin grøn farve her. Og det kører vi bare ned af her. Sådan der. Og vi kører den også lige ud her. Op her. Det var lige de der prikker, jeg. Ikke den der. Det var bare nu, der stod. Og så er der også lige sådan nogle grønne prikker her. Eller nogle prikker der. Og så skal vi også bare lige sådan lige her. Og så kører vi den grønne ind i selve blomsten her. For at give noget helt specielt farve. Det synes jeg er fedt. Det er en smagsag, jo. Kør igen her. Sådan der. Yes. Jeg var lige at
så er den her godt af. Normalt plejer man bare at gøre sådan her, så løber al farven væk, men det gør den altså ikke. Og det her, det er en vandpensel fra Novo. Det hælder også alt for meget på. Gør vi lige sådan der. Hov, det skulle vi jo ikke have gjort. Nå, pyt. De kan lige ligge her og tørre et øjeblik. Hov. Vi skal lige også have noget grønt op i. Der er snart ikke mere vand tilbage her, kan jeg se. Min vandpensel. Jeg skulle lige have noget grønt ind i blomsten her, sådan der. Så er det fint nok. Nå, vi skal have lavet noget baggrund på den her. Så jeg skal lige have fyldt noget vand i den her. Jeg har godt nok brugt meget vand i dag, så det er 3 gange, jeg fylder noget vand i. Så tager jeg bare min spray her og sprayer ned i. Sådan der. Så behøver jeg ikke at være så meget af. Sådan der. Og but. Så tager vi lige pladen her igen. Sådan der. Vi putter lige en vandplet der og en vandplet. Der. Vi tager den røde ind her. Fjerner lige den. Sådan der. Og så tager vi den her. Den her. Sådan der. Sådan der. Og ellers så kan man bare gøre sådan her på. Og så. Så tager jeg en rødserviet. Og så løfter jeg simpelthen. Nu er der kommet pletter på herovre. Så løfter jeg simpelthen farven her. Og så dutter jeg bare ned på. Du kan være store og små pletter, alt afhængig af, hvad du er til. Vi laver lige et kort mere til den anden blomst. Sådan der. Vender den lige om her, så der ikke er noget lyserødt der. Og vi gør det samme med den grønne. Løfter det bare op. Sådan der. Og det var simpelthen min veninde Heidi, der fortalte mig om det her. Så det er jo det er super godt. Kan vi også bare lige prøve det over på. Og så er det ellers her på. Hvis man vil, så kan man jo lave blomster ud af det her. Det har jeg også nogle film med for lang tid siden. Nå, vi sætter den her væk igen. Tør lige ordentligt af. Sådan. Giver vi den her til at tørre. Og vi skal så lige have lagt nogle bogstaver ind, og der har jeg taget en HH Design. En kærlig hilsen, kunne jeg godt tænke mig, at der står. En kærlig hilsen. Okay.
skal vi se, hvordan det ser ud her på den anden side. Sådan der. Så tager vi lige dem her igen. Jeg beklager lyden bag, men det er min kat, der krasser på kræsret. Vi tørrer den lige en gang. Der bruger jeg min heat gun her. Nå, så er vi sikre på, at det også er tørt indeni. Sådan der. Sådan. Så lufter vi lidt her, så det bliver lidt kølig igen. Så tager vi den her. Og det her, det er oxid. Stressoxid. Hickory smoke. Så sætter vi den her. Så har vi en sjov en her. Fra mit bryllup af. For 3 år siden. Og vi skal også lige pakke den her ud. Og den her kommer ned fra Spanien. Det er min veninde, der har haft med hjem. Vi kan lige pille den her af, sådan der. Og så sidder den ellers fast der. Og det er lidt skævt. Der, tror jeg. Ja. Og så kører vi bare den her ned. Jeg så, Gail, sidde og lave noget med den scene her. Sådan der. Super fedt. Okay, den får så også det der klister på. Så har jeg prøvet det med. Det har jeg aldrig prøvet før. Men der er også noget klister på. Sådan der. Så tager vi det her ud på den anden side. Sådan der. Og det fede af det hele, det er, at når man er færdig med den her, så kan du dyppe den ned i en helt anden farve, uden at det smitter af. Men man kan også lige gøre sådan her på et stykke papir, og lige tørre efter. Lige bruge det hele her. Gerne ikke være mere på den her. Og nu er det ikke engang sikkert, at jeg kan få den her igen. Hvor det var den? Og se så her. Så er der en skøn overflade her. Den er en skøn flade hedder. Og så er der bare mere på den her på igen. Det er ikke sikkert, at man lige kan det. Det ved jeg ikke. Det kan jeg nok ikke helt.
Nej. Nå, det bliver sådan hokus pokus noget. Cirka. Det er godt nok svært at putte det her på, synes jeg. Nå, den sidder sådan nogenlunde nu, tror jeg. Hvis jeg ikke sætter bare det. Nu sidder der sådan noget klister ovenpå her. Det ved jeg ikke, om man kan nulle væk med den her. Eller her måske. Så ved jeg, så skal jeg i hvert fald ikke pille den af igen. Men nu fik vi nogle fede baggrunde her. Sådan der. Og så skal vi bare lige have klippet vores blomster ud. Men jeg skal lige have dem tørret en gang. Og så kan de her lige ligge. Det er bare fjeng fjeng. Og så tager vi lige min lille saks her. Og så laver vi et lille udklip her. Og det behøver ikke at være perfekt eller noget som helst. Det skal bare være sådan, som man lige synes. Det var lige skulle tage den ind fra her, så jeg skal se, hvad det er, jeg laver. Lige udenom den der. Jeg behøver ikke have så mange af de her grønne dutter med. Sådan der. Det der tager længst tid lige at klippe ud. Det er fordi jeg er ikke så hurtig til at klippe. Sådan der. Sådan der. Den her smider vi bare ud. Kan vi ikke bruge til noget. Og vi gør akkurat det samme her. Klippe udenom de der grønne pletter, det bliver ikke så pænt, synes jeg ikke. Det her bliver det ikke bedre. Så. Vi så lige næsten to kort, der er færdige. Sådan der. Så tager vi lige noget bobbinerlim. Man kunne også sagtens proppe noget dobbeltklæbende formtape på. Det kunne man også sagtens. Men jeg tænker bare, at putte det på en lim. Man kunne også gøre det på en sløjfe på, eller et eller andet andet. Og så skal vi lige huske, at vi skal have noget tekst ned her. Så den her skal jo lidt højt op, jo.
Jeg tager også lidt den anden her. Sådan der. Sådan. Og så skal vi lige se, om teksten sidder helt ok i forhold til det hele her. Og det gør den lige nok det, så det er jo bare super. Vi putter lige dutten på limen her. Og så skal vi have den sorte Versafine. Eller Versafine. Og så trykker vi bare den ned her. Trykker godt. Sådan der. Og så tager vi her. Jeg kan bare lige passe på det der sorte der, der hvor vi lige skulle fjerne på et kant. Det gider vi ikke at have på vores kort. Det synes jeg ikke er så fedt. Sådan der. Kan vi lægge den der. Nu skal vi have den her. Og så ser vi 1, 2, 3, nu. Og så holder vi bare lige lidt her og vipper lidt her. Det blev godt nok ikke særlig godt der. Vi ser om jeg kan redde den. Det er sgu ikke sikkert. Jo, det kunne vi godt. Og ellers så kan man bare tage en sort tus og male det. Sådan der. Det har rykket sig lidt. Det var utroligt. Nå. Og prøv at se her. Når vi har fået noget i kanten. Hvor er det typisk. Nå. Vi fik da et fint kort. Man kan gøre det, at man tager en svamp. Eller et eller andet andet. Og lige under kanterne. Vi kan prøve lige her. Jeg har også en lille en her. Så kan vi bare gøre sådan her. Det gør ikke spore. Så ligner det bare, at det skal være sådan. Så. Og der er ikke nogen, der kan se, om det skal være sådan eller ej. Så er det kun jer og mig, der ved det. Jeg siger det ikke til nogen. Gør I? Så. Sådan der. Så har vi to. Ens kort, men alligevel er langt fra hinanden, fordi vi netop fik taget den her sorte kant. Men det var ordene for i dag. I må hygge jer. Og hvis nu du ikke allerede abonnerer, så kan du trykke hernede under filmen. Der kan du trykke abonner. Og så kan du trykke på klokken, der sidder lige ved siden af. Og gør du det, så får du en besked. Hver eneste gang, jeg sætter en af mine YouTube-film op. Så rigtig god fornøjelse. Vi ses derude. Hej hej.